Vi er klar til næste kamp. Er I det, Five Fans? Ja! Ah, helt ærligt. Er I klar til næste kamp? Ja! Ja, godt. Næste kamp, det er Muay Thai. Det er 3x2 blås runder, og det er 67 kilospladsen. Til buret i det blå hjørne. Tag godt imod. Mathias Jensen! Rejs i bord i det røde hjørne. Tag godt imod Ismael Itauil! Det blå hjørne. Han var ind på 67,2 kilo. Han er fra Vejle Muay Thai. Mine damer og herrer, Mathias Jensen! Hans modstander i det røde hjørne. Han er 18 år gammel. Han var ind på 66,2 kilo. Han er fra Mikenza. Og han har svaret på at slå alle ud på sin vej til at blive nummer 1. Mine damer og herrer, tag godt imod Ismael! Kom så, Mathias! Kom nu. Nej. Gå hen. Bak. Bak.
Juden!